Den her Aftersun Spray, den er super let at bruge, og den tillader mig samtidig at afslutte med mit yndlingskropsplejeprodukt. Måden jeg bruger den på er, at jeg efter badet på en ren hud tørrer mig, og så bruger jeg den så, sprayer den jævnt over kroppen i sådan cirka 30 cm afstand, en armslængde, for at få den rigtige effekt. Den har en lille smule kølende effekt. Den dulmer, beroliger og genopbygger en solbrændt sommerhud. Når jeg så har ladt den tørre ind, så bruger jeg min yndlings body lotion eller body oil for at fugtmætte kroppen på den mest optimale måde.